Jamen det er jo egentlig for at få skabt nogle nye kontakter med studerende. Vi har rigtig mange studerende fra biologistudiet, både ansat som guider, men vi har dem også som speciale studerende, bachelorstuderende, både fra STU og fra København og andre steder, andre universiteter i Danmark. Vi vil godt have nogle andre vinkler på os, fordi vi er jo en virksomhed med en stor omsætning, så man kan også lave noget inden for økonomi eller marketing, eller et eller andet, vi ikke lige vidste. Jamen, jeg gør jo rigtig meget ud af at lytte til, hvad de studerendes behov er. Hvad er det, de kommer med? Hvad kan deres uddannelse, og hvad kan de bidrage med? Og så prøver jeg jo, vi er jo på vegne af vores virksomheder. Vi har 330 medlemsvirksomheder i Middelfart Kommune. Og vi forsøger at hjælpe dem så godt, vi overhovedet kan. Så når de studerende kommer med et eller andet, så prøver jeg at matche dem over til vores virksomheder. Jamen, for det første, så har jeg altså fået kendskab til altså, hvad for nogle virksomheder, der er på ikke kun Fyn, men i hvert fald tæt på Fyn også, at nogen, man så ikke har vidst eksisteret før. Man har jo mere haft kendskab til de store virksomheder som Lego eller Danfoss eller nogle af de andre der. Så rent faktisk, at der er en mulighed ud over de andre virksomheder der. Jamen, jeg kom jo for at finde en virksomhed at skrive speciale sammen med her til foråret. Og jeg vil sige, jeg har fået en masse inspiration. Jeg har fået nye idéer til, hvilke virksomheder man kan lave et samarbejde sammen med. Det vi lige prøver at fortælle vores virksomheder, det er, at de studerende de kan bidrage med nogle nye vinkler, nogle nye øjne på nogle ting. Altså, vi har jo selv haft praktikanter indeløbende, og når vi så siger, at du skal løse den og den opgave, så spørger de mange gange sådan, hvorfor? Og så får man nogle gange, hvorfor er det, vi gør det? Får nogle nye vinkler og nogle nye indspark til det. Og så kommer de studerende jo med den nyeste viden. De sidder jo og læser om de nyeste teorier og vil rigtig gerne ud og bruge det i praksis. Så de studerende får noget erhvervserfaring, og virksomheden de får noget ny viden og nogle nye øjne på ting. Men der, hvor vi virkelig godt kunne tænke os et nyt felt, det er jo det, som SDU og Odense er kendt for, nemlig robotteknologi. Og der vil vi gerne have nogle studerende ind og lave noget for dyrene, for dyrepasser, for nogle arbejdsområder. Og dem har vi simpelthen ikke nu.